Jeg vil gerne byde velkommen til denne uges spørgetime i dag, torsdag den 4. juli 2019. Så har jeg så et spørgsmål. Er der nogle spørgsmål? Jeg vil sådan set bare spørge, om Martinus siger noget om musik, altså om vibrationerne i musik, eller om han ikke er så specifik omkring. Altså jeg ved, han siger en masse om kunst, ja. men jeg har jo selv en eller anden idé om, at musikken har en indvirkning, fordi at det jo netop er sådan nogle tydelige vibrationer, som ja. Kan gå ind i kroppen osv. Det er bare det. Ja, men det vil jeg gerne prøve at svare på, måske med en anekdote. Det var jo sådan, at der i 50'erne og 60'erne, så var det jo jazz. Det var moderne musik. Og så spurgte folk jo Martinus, hvad Martinus synes om jazz. Og det var måske nogen, som ikke kunne holde jazz ud. Men Martinus svar, det var, jamen jazz, jamen det var godt nok. Det havde bare ikke nået sin kulmination endnu. Så derfor så han jo så meget, altså også musik, altså hvis man skal bedømme det, jamen så må man forstå det også inde i et udviklingsforløb. Og jamen han mener jo ligesom sådan, alle ting, de udvikler sig, indtil man når et fuldkomt stadium. Og det gør musikken jo så også. Og så har vi også en foredragsholder her i lejren, det hedder Ingemar Fridell. Han har været ansat på Universitetet i Malmø i musik, og han har skrevet en doktorafhandling om musikpædagogik. Og så har man så også en vejleder, når man laver sådan en doktorgrad eller sådan en Ph.D. Og han lagde ud med at skrive noget om primitiv musik og højt udviklet musik. Og det vil man ikke have inden for de akademiske rammer. Bum. Musik var forskellig, men man skulle ikke begynde at tillægge musikken, at noget var højt udviklet og noget var lavt udviklet. Så det vil så sige, at der ser Martinus jo så lidt anderledes på det end naturvidenskaben. De vil ikke lægge den der kvalitet ind i det. Men jeg ved ikke, om det kan være svar nok, så der findes jo meget forskellig musik, og det afhænger jo så af, hvor langt det er kommet i sin udvikling. Og så er det jo nogle gange, når musik har nået sin kulmination, så dør det lidt ud. Når man tænker på de store symfoniorkestre med alle de her instrumenter, det kræver en massevis af folk, og hvis man vil gerne høre et stykke musik, så må man vente til næste år, før orkestret kom forbi med deres musik. Men man kan vel nok tillade sig at sige, at den klassiske musik har nået sin kulmination. Der er ikke så mange, der komponerer musik, ligesom Bach og Beethoven osv. Ej, det kan bob op. Ej, det kan man sådan lidt. Jeg så også et fjernsynsprogram om kniv, ske og gaffel. Og det begyndte man at lave omkring år 1500-1600. Og nu siger det, at man kan jo ændre en anelse på designet. Men de har ligesom fået sin endelige form. Gaflen, den skal have de der små pinde, og en kniv skal være sådan, og en ske skal være sådan. Så ja, altså lige det der med vibrationerne, det siger han måske ikke sådan specifikt, men altså, der findes musik på forskellige udviklingsniveauer, og det afhænger selvfølgelig af ophavet til musikken. Og det er så klart, hvis det er et meget humant og højt udviklet menneske, og måske ligefrem et intuitivt menneske, så bliver det jo musik af høj kvalitet. Så lige en sidste anekdote, det er, at Martinus har sagt, at i fremtiden vil man komme til at lave musik, hvor man også bruger lyde fra naturen. Og det sagde han jo allerede, før man begyndte at sample. Og jeg tænkte også på symfoniorkestret. Man har jo ikke så mange brikker at flytte med, når man har de der 20 forskellige instrumenter. Og så er det jo klart, så åbner der sig et kæmpe felt, når man kan begynde at sample musik. Så det vil altså også få en stor fremtid. Og igen, altså jo højere udviklet vi er, jo mere human og især, jo mere intuitiv man er, så kan man blive ved med at udvikle den musik. Det var, hvad jeg lige kunne komme på. Ja, ja. Jeg er glad for spørgsmålet. Og det skyldes, at der var engang en dame, der hed Inge Sørensen, som hjalp med til arbejde inde på instituttet. Hun var sådan lidt kontormedhjælper. Hun var faktisk også lidt medhjælper på vinterskolen fra 84 til 86, sådan lidt sekretær og sådan. Og i hendes dødsbo, der lå der et kassettebånd, hvor der var en optagelse af, at Martinus spiller på klaver. Og det er sådan 2-3 minutter, hvor han spiller på klaver.
Og så er der noget oppe i Stockholm, der hedder kosmologipotten. Det er sådan, man kan blive interviewet. Og så blev jeg interviewet om Martinus' liv og hans ungdom. Og Martinus, han kom til et mejeri i Jylland, det hed Møballe Mejeri. Men så kom jeg over på et andet mejeri i Jylland. Det kom på Møballe Mejeri. Det var sådan et navn, man dårligt tog at sige, det begyndte. Men altså, det er Møballe Mejeri. Og der skulle jeg så lave smør. Der lavede jeg så masser af smør. Det var jo helt sjovt. Og det var jo mere renligt end med fyret. Der kunne man gå med hvidt tøj. Jo, så det var moderne maskiner. Der var ikke noget med, at det ikke kunne gå. Altså, det var tip-tap, jo. Det var et andelsmag. Det var jo kommet til et helt eventyr. Når man vandt alt det gamle skidt. Ja, altså, så kom jeg der på Møballe Mejeri. Der var jeg så til, jeg skulle være soldat. Jeg kom der november 1911. Og 1913, der skulle jeg soldat. Så jeg var der til 1913, den 19. juni, kan jeg huske, skulle jeg være soldat. Så mens jeg var på det mejeri, der havde jeg også meget fritid, og fik jo mange venner og de unge mennesker rundt om fra gårdene der. Og vi lå i vejgrøften og havde virkelig sjov hver aften, sommeraften der, ungdommen. Så skulle jeg så være soldat og måtte så rejse. Så fik jeg 8 dages ferie. Jeg rejste fra 8 dage før, jeg skulle være soldat. Og så var jeg hjemme ved min plejemor der, og så skulle jeg så rejse til København. Der kom jeg så dagen før, jeg skulle være soldat, for jeg skulle da se København også. Og det var jo det største eventyr, jeg nu har oplevet. Og jeg kom jo så den aften, før jeg skulle være soldat. Jeg har fået lavet hotelværelse der hele, så skulle jeg jo ud og gå og strøge, og jeg har jo det her med rådhusklokken, de minder mig den dag i dag om den nat. Ja. Og Martinus, han kom til et mejeri i Jylland, det hed Møballe Mejeri. Og min mor er født i Møballe. Og så tænkte jeg, videre om Martinus er far til min mor. Man kunne da aldrig vide, om jeg var af fin herkomst. Men arkiverne viser, at Martinus var i Møballe fra 1911 til 13, og min mor er født i 1915. Så der klarer Martinus frisag. Men min mor hørte nogle af Martinus foredrag i Kolding og i Herning, og så skulle hun altid hen og snakke med Martinus om Møballe. Og min mormor, Helga, hun boede 500 meter fra Møballe Mejeri. Og hun var veninde med Martinus' madmor, altså bestyrerparret hed. De hed Mikkel Peter Lund og Nicoline Lund. Så min mormor var hen og snakke med Nicoline hver eneste dag. Så jeg synes, det er lidt sjovt, at min mormor har været derhen. Men hun har jo aldrig fortalt om Martinus, og det har der ikke været noget magværdigt ved. Men så har Nicolines børn, det var en, der hedder Ravna, og så er det min mormor, det var min mor, og de har snakket sammen, og så har min mor sendt et brev og spurgt, om der var noget særligt ved Martinus. Og nu kommer jeg snart til det, jeg skulle svare på. Han kom til Møballe Mejeri den 1. november 1911, den 1. november i den store flyttedag. Og han havde et klaver med i sit flyttelæs. Og tænk altså, at tjenestefolk, de selv bragte deres klaver med i 1911. Og de børn der af Peter og Nicoline Lund, de skrev tre ting til min mor. Og det var, klaveret var noget helt usædvanligt. Og så kunne han lave kassedrager, altså nogle, der blaffer op i luften. Men de er jo ikke rombeformede, det var sådan nogle, ligesom nogle kasser med hul i låg og bund. Og det synes børnene var sjovt, at Martinus han kunne lege med dem og lave kassedrager. Og så fotograferede Martinus. Og det var jo meget usædvanligt i 1911. Og så forklarede min mor jo, at hun var født på den gård Oxholms Hvile, tæt ved mejeriet. Og så svarede Martinus, jamen så har jeg fotograferet dit barndomshjem. Det var jo sådan det, man brugte et fotografiapparat til i gamle dage. Hvad skal man fotografere? Det var jo også ligefrem tykke bøger med værker med fotografier af alle Danmarks gårde. Så det var ret usædvanligt, og det hedder sig så altså også, at da Martinus fik kosmisk bevidsthed, så måtte han ikke studere eller læse andre bøger. Og han følte, når han ville gå ind til bogreolen og tage en bog ud, så følte han det ligesom, at der kom en hånd på panden. Han måtte ikke læse, han ikke måtte studere. Og senere var det jo meget vigtigt for Martinus at kunne sige, jeg er et levende eksempel på, at man kan komme til den højeste viden igennem sig selv.
Og det var lige frem også engang sådan, at Martinus ønskede det dokumenteret, så han sendte faktisk en medarbejder op til Sindal, som skulle prøve at interviewe nogen, som havde kendt Martinus, før han blev 30 år. Og de skulle bevidne, at han havde ikke studeret, han havde ikke læst, han var altså kommet til det igennem egne evner. Men han måtte godt fotografere, og han måtte godt spille klaver. Og så sidder han sådan og improviserer lidt. Ingemar, som er lige musikprofessoren der, som jeg omtalte fra Malmø, han siger, jamen det er jo ikke sådan med, hvad hedder sådan noget, med harmoni og med du og mol og sådan noget. Det er sådan dejligt, det ruller sådan afsted. Og da jeg så blev interviewet af stockholmerne i den svenske der kosmologipodden, det er altså en podcast, så fik jeg et minut med der, hvor Martinus spiller klaver. Og det var det, Lasse han havde hørt. Lasse var meget begejstret for at få et minut af der, hvor Martinus... Så jeg kan anbefale jer at google på kosmologipodden, det med to D'er, og så skrive Ole Terkelsen. Så kan I høre det interview om Martinus' liv, og så kan I høre, hvordan det lyder, når Martinus spiller klaver. Martinus han var altså glad for at sidde og spille klaver. Der findes en ganske kort båndoptagelse, hvor Martinus sidder og spiller klaver. YouTube och försökte hitta ny lugnande musik och såna universal relaxing så läste jag detta bland kommentarerna att någon hade skrivit om detta. Nej, altså spørgeren vil gerne supplere mit svar ved at sige, at han har set noget på YouTube, og der er sådan nogle specielle frekvenser, altså man taler jo om, at lydbølger de har så mange svingninger per sekund, og der er så åbenbart et specielt frekvensområde, hvor man, de virker særligt beroligende, og hvor de virker ind på den måde, så han ønsker at supplere mit svar. Ja. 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 Så den første spørger siger altså, at hun arbejder med musik og lyd og arbejder også med helbredende og helende lyd. Og det er der helt sikkert noget om. Jeg kender ikke så meget til det, men
Det er vel også en tibetansk eller en østlig stil med alle de her lydskåler, de slår frekvenser an, sådan så de har en speciel indvirkning. Men jeg kan supplere med at sige, at i femte symbolbog, der har Martinus noget om sygdom og helbredelse. Og tankerne, det er også tankebølger og forskellige tanker. Altså man har jo alfa, beta, gamma, delta, hjernebølger. Og så siger Martinus så, at hvert organ har også sit eget vibrationsniveau. Ligesom hvert enkelt menneske også har sit vibrationsniveau. Og så er så Martinus argument. Hvis man har nogle forkerte tanker af den frekvens, lad os ellers tage med det gode. Hvis vi har nogle rigtige tanker af en bestemt frekvens, så styrker det det organ. Hvis man har nogle tanker med en anden frekvens, så styrker det det organ. Men hvis man så laver nogle tankefejl, så bliver det der organ så at sige underernæret eller fejlernæret. Og jeg synes, det var sådan et godt argument, jeg godt kunne lide som gammel fysiklærer, at derfor er det sådan, at en speciel tankefejl giver en speciel sygdom. Så på den måde, så har Martinus jo været inde på, at hvert organ har sin svingning. Og det kan jeg også godt forestille mig med alle de her lydskåle og så videre, at så kan man også ramme en frekvens, som svarer til det organ og til det organ. Og hvis man så er syg, så kan man måske stimulere noget ved at ramme den frekvens, som jeg så må sige, der svarer til det organ. Men Martinus går jo ikke så meget i detaljer, fordi Martinus, det er en morallærer. Han har selvfølgelig kommet med mange detaljer, men det drejer sig om, det er kærlighed, kærlighed og arter kærlighed. Og det er jo altså virkelig en kærlighedsvidenskab, og han siger jo så også, det er en morallærer. Han viser, hvad det er kærligt og hvad det er ukærligt. Og han omtaler også Jesus som et moralsk geni. Han vidste, hvad det var godt og ondt, og det er jo det primære for Martinus. Men når nu har en kosmisk bevidsthed, så kunne vi jo godt tænke os at høre, om det ikke var nogle små detaljer. Og dem er det jo alligevel en del af, når man læser hele værket igen, så kommer der lige sådan nogle små interessante ting. Ja, John? Bare en kort tilføjelse til det med musikken. Ja. I sidst i 70'erne, da terrassen derovre var blevet til spisested og aftentested, så var der unge mennesker heroppe, der spurgte, om de måtte lave noget diskotek derovre. Og jeg bad Birte gerne at spørge Martinus, om Martinus kunne bifalde det. Og det kunne han ikke, for han sagde, at den slags musik, man spiller der, den er meget seksuelt betonet, og det vil nok føre til intriger og uvenskab imellem de unge, så det vil han ikke have. Ydermere, sagde han, så vil det måske også kalde mennesker til fra omgivelserne her, så det bliver sådan et diskoteksted, og det vil han bestemt ikke have. Det har jeg godt hørt, det gør også ud fra min egen ungdom, der havde de unge jo altid en knallert. Og så kørte de rundt på knallert fra landsby til landsby for at se, om det skete nogen steder. Og det er helt rigtigt, det du siger. Og så er jeg også bare lige for at supplere det. Han var ikke så begejstret for pardanser oppe. Han mente bare, at det var sådan nogle indledende manøvrer til samleje. Der har så været nogen, Henning Lau og ham der Jørgensen, og de spillede lidt violin, og de havde sådan nogle svenske kædedanser og gruppedanser. Og det fik de så lov til at more sig med. Men det var ikke nok, han var meget... han ville ikke have, at det skulle komme fremmede knallertkører ind i lejren der. Det var han ops på. Ja, der er en her fra Vejle, tror jeg. Du ligner i hvert fald en fra Vejle. Tak. Har man nogen idé om, hvor mange mennesker på verdensplan er interesseret i dag kontra tidligere? Ja, det har jeg. Dejligt. Vil du fortælle det? Men jeg bliver altid sat spørgsmålstegn ved det, jeg siger. Men man kan også spørge sig, hvornår er man interesseret i Martinus? Så skal man have lyttet til 3 foredrag, læst 5 kosmoshæfter og 1 småbog. Nej, det er jo svært at sige, hvor langt man skal være kommet for at være interesseret. Men jeg vil godt susse mig lidt til det, hvis man ser på, hvor mange eksemplarer af livets bog blev Benet blevet solgt på svensk, på dansk, sådan ned igennem årenes løb. Hvor mange har abonneret på Kosmos i de forskellige lande og sådan noget. Så mit bud i dag er, at der er ca. 30.000-40.000 interesserede mennesker i Skandinavien. Og det er Ole Terkelsens estimat. Bum. Og så vil jeg sige, uden for Skandinavien er der kun 500 interesserede. Så det er altså en kæmpe forskel. Og det er meget interessant, at i artikel nummer 7 i artikelsamlingen, det kan også godt være nummer 9, enten er det 7 eller 9, det er om, og jeg bytter lidt rundt på det. Men der taler han om,
meget interessant, at der er et center i Mælkevejens centrum, som sender bølger ind over denne klode. Og det er altså den nye verdensimpuls. Ligesom Martinus med kosmisk bevidsthed kunne undervise os, der ikke havde kosmisk bevidsthed, så er der også en klode med kosmisk bevidsthed, som kan undervise vores klode, som ikke har kosmisk bevidsthed. Og der siger han altså meget specifikt og meget stærkt, at han kunne iagttage, at der kom en stråle af kosmisk lys, som ramte de skandinaviske lande. Så der går han sådan meget specifikt ind på, at det er noget specielt med skandinaverne. Men jeg har også her fra dette sted holdt et foredrag, der hedder "Hvor er der interesse for Martinus kosmologi?" Og det lyder næsten som en joke, men altså jeg var sådan interesseret i, at man kunne beregne det ud fra befolkningstallet, og så fem koefficienter skulle ganges på befolkningstallet. Og så en af de ting, der er et tegn på, at der er modtagelighed for analyserne i et land, det er, at kønnenes ligestilling er kommet langt frem. Det kan man måske måle på antal kvindelige ministre, eller kvindelige direktører, eller hvor mange skilsmisser der er, hvor mange dobbeltpolede homoseksuelle der er. Så hvis man ser på den seksuelle udvikling, så er det helt tydeligt at se, der er absolut størst interesse for Martinus i de lande, hvor man er kommet længst frem i poludviklingen. Og så tænkte jeg, så skal vi lige have sådan en eller anden poludviklingskoefficient, som vi kan gange på befolkningstallet. Jeg er ikke kommet så langt med det, men nå, videre med projektet. Så er han inde på, at det skal være et teknologisk højt udviklet land. Fordi at det skal være lande, hvor man har trænet intelligensen. Det er en åndsvidenskab, som giver logiske svar. Og her i Danmark fik vi almindelig skolegang i 1700-tallet, altså for 300 år siden. Så det vil altså sige teknologisk højt udviklede lande med en højt udviklet intelligens. For hvis man ikke har den der højt udviklet intelligens, så er man meget følelsesbetonet, og så findes der rigeligt. Der findes masser af religioner og sekter, så det er nok at tage fat på. Så kan man også tage skatteprocenten. De lande, der har den højeste skatteprocent, det er de lande, der er mest interesseret i Martinus. De skal have noget at klare den store lidelse med. Nej. Det betyder jo, at takket være skatteprocenten, kan vi have et højt socialt velfærd. Jeg mener, over i USA, der er der noget med, at det samlede skattetryk, det er nede på 25%. Og det er næsten en skandale, hvis man skal betale mere i skat. Og de vil heller ikke have sygeforsikring derovre, så det er jo helt forfærdeligt at blive gammel og syg og fattig, og man skal selv betale for operationen osv. Der kan man sige, der er det sociale velfærd ikke så højt. Så det er også interessant, der er interesse for Martinus i lande, hvor der er et højt socialt velfærd. Og det kunne jo så et talmæssigt udtryk sige, at der er en høj skatteprocent. Og det er der jo i de skandinaviske lande. Og så går det også lidt på, så man kan også lave sådan et religiøs indeks. Hvor mange procent af et lands befolkning går i kirke regelmæssigt? Ja, det gør danskerne, de går én gang om året, men det var ikke sådan, jeg mente det. Altså, måske en gang om ugen eller en gang om måneden. Sådan. Fordi i lande, hvor man er meget religiøs, er der ikke interesse for Martinus. Og så, jeg ved ikke, om jeg er oppe ved den fjerde eller femte faktor, så er det klimaet. Det er vejret. Og der er minimal interesse for Martinus i de varme lande og i troperne. Og han begrunder det med, at når man kommer op på vore breddegrader, så skal man kæmpe for at overleve. Det er en udfordring at lave godt termoglas, at lave kunstigt lys, at lave varme elementer. Det er en kamp at overleve, og det er en stimulans for udviklingen, ikke? Det giver ligesom en det er udviklingens spor, at man bliver ansporet til at udvikle sig, når man skal leve der. Så derfor kan man også tydeligt se, at der er størst interesse for Martinus i den tempererede zone og lidt længere nordpå. Det er så klart, det går lidt over gevind, hvis man kommer op til Nordpolen eller Nordgrønland eller så videre. Så er det så koldt, så der kan man næsten ikke udfolde sig. Og jeg så engang et meget interessant kort over Canada og USA, altså over Nordamerika. Så havde de lavet de to hver stat i Canada og USA, så var det så, der er stater, som ikke har dødsstraf. De lå alle sammen op i Canada, og lige nu få nogen op i den nordlige del af USA. Så var der en stribe lande, som havde dødsstraf, men de eksekverede den ikke. Og det var sådan ligesom et orange bånd hen midt i USA.
Og så faktisk helt over fra Californien og hele vejen igennem alle sydstaterne, helt over til Florida, der havde de dødsstraf. Så det er næsten ligesom at aflæse et termometer. Og der synes jeg også, man kan se, jamen der, hvordan stiller de sig til dødsstraf. Og det kan godt være, at I lige glemte en enkelt faktor. Men jeg kan i hvert fald sige, at jeg har fulgt meget med på instituttet. Jeg har selv rejst en hel del rundt i Europa og holdt foredrag. Og der må man sige, at der er stor forskel på protestantiske og katolske lande. Og det kan man også måske i EU-sammenhæng sige, at det er jo nogle gange, at det er Grækenland og Portugal og Italien, altså de sydlige lande, som halter lidt efter i økonomien osv. Så der er helt klart større interesse i protestantiske lande i den nordlige ende af Europa, end der i den sydlige ende i de varme lande. Og så har vi jo udgivet Kosmos på engelsk og på tysk og på hollandsk og på esperanto og også en lille smule på spansk. Og så kan man jo ud for de der tal læse, hvor mange interesserede der er. Og der er cirka 40, som abonnerer på det tyske Kosmos. Der er 40, der abonnerer på det engelske Kosmos. Og det er muligt, at man trykker det engelske Kosmos i 100 eksemplarer. Men efter hvad jeg ved, er der bare 2 eller 3, der betaler for abonnementet i England. Og der er bare en 5-6 stykker, der betaler for abonnementet i USA. Men nu har vi begyndt at sende det gratis ud som en PDF-fil. Så kan det være, at abonnementstallet stiger lidt. Men jeg skulle lige til at sige noget meget klogt, men det må så vente til en anden gang. Jeg skal lige høre, om du nogenlunde fik svar på det, du havde tænkt på. Ja, men ellers så kan jeg i hvert fald sige, at uden for Skandinavien, der har kosmologien slået rod i Tyskland og i Holland. Der er tyskere, der har lært sig dansk for at kunne læse Martinus. De kan selv oversætte Kosmos. De er selv begyndt at oversætte Martinus-bøger. De har studiekredsvirksomheder i Tyskland. Er der også nogle indfødte tyskere, som er begyndt at holde foredrag. Og det samme var jo tilfældet med, det var jo en hel del hollænder, Willy Køiber og hans bror, André og Mischa og Gerard og så videre. Der kom mange hollænder op, og de lærte sig dansk, og de boede her i nogle år, og bortset fra Willy, der er vist den eneste i Danmark nu. Og så er de så taget hjem, og så lavede de studiekreds. De oversætter Hollandsk Kosmos, og de udgiver bøgerne. Og Martinus, han havde sådan den model, at det er sådan, det gør. Folk kommer og lytter til et foredrag, og så bliver det lidt interesseret, og så laver man en studiekreds, og så udvikler det sig lidt mere sådan hen ad vejen. Så det er en kæmpe forskel på de skandinaviske lande. Men man ser jo også utrolig mange statistikker, om det nu er de lykkeligste lande, eller de mest klimavenlige lande, eller med den og den politik, så stikker de skandinaviske lande jo tit af. Også med Island og Finland og sådan noget. Så. Men Martinus mente, at en ting, der skal være stor varighed, skal vokse langsomt. Og han kunne godt lide at bruge eksemplet med et egetræ. Og når man får sådan et ålderen, eller sådan et nød der fra egetræet, ikke? Så kommer der bare 2 små kimblade op, ikke? Og 500 år senere, så er det et kæmpe træ, som er 6 meter i omkreds. Og egetræ, det er hårdt træ. Men hvis det er en bønnestage, den kan vokse en meter om dagen, og så falder den om, når det er blæsevejr. Så, og Martinus mener, at den her sag kan ikke påskyndes ved reklame og sådan noget. Ligeså vel som planter vokser i en ganske bestemt takt, så er jordmenneskene også en plante eller dyr, ikke? Altså, det vokser fuldstændig organisk. Det kan ikke påvirkes af reklamer og store kampagner og sådan noget. Og så er det jo det specielle ved Martinus. Han har hele tiden holdt fast i, at han ville holde sin egen person i baggrund. Det er jo bøgerne, det er jo det væsentlige. Det er analyserne, det er jo det væsentlige. Og jeg mener, at dengang Sai Baba døde, så var det jo mange, der faldt fra, ikke? Ligesom det største i Sai Baba, det var, at man kunne komme ned i hans ashram og se, han gik forbi og give ham et brev og få et brev, og der var bygget store tribuner, ikke? Jamen, så er det jo virkelig baseret på personen, ikke? Hvordan skal det så gå videre, når personen ikke er der? Og nu ved jeg ikke, jeg kender ikke alt det der med Bhagwana og Rajneesh og jamen, det der med Beatles, de gik også til meditation ved nogen og sådan noget. Og der er det jo altså moon-bevægelse, eller hvad det er. Det er jo simpelthen en eksponentiel vækst, og så falder det sammen, når stifteren og sådan noget dør. Martinus, interessen for Martinus, det går efter en ret linje med lav hældning. Altså, det er en konstant lav vækst, men det er slet ikke sådan nogen.
Så er der nogen, der synes, der kommer lidt færre hobbyklint. Men det er fordi, at nu kan de unge mennesker lytte på podcast, de kan lytte til foredrag, de kan se, der ligger jo hundredvis, måske tusindvis af videoer om Martinus kosmologi. Så aldrig er der blevet hørt så mange foredrag, som det bliver i dag, fordi det er så lidt tilgængeligt på nettet. Førhen så kom Mogens Møller i 1970'erne tre gange i hver by i Jylland og tre gange i hver by i Sverige. Altså i efteråret og tre gange i foråret. Og det var hvad man kunne, det var da hvad? Ja, det er Ribe, I kommer fra. Ja, så I måtte også have ventet, at Mogens han kom tre gange forår og tre gange efterår der med sine foredrag. Og jeg har også selv rejst utrolig meget rundt med foredrag. Der kommer 20 til hver foredrag. Det er ligegyldigt, om det er New York, eller det er Lemvig, eller det er Paris, eller hvad. Der kommer altid bare 20. Og det er ikke så forfærdeligt mange, så derfor er jeg glad for, at jeg kom til alligevel at leve i den tid, hvor jeg kunne få lov til at digitalisere mine foredrag, så man kan lave dem som MP3-fil, og at man kan lægge dem op på YouTube osv. Jeg tror, jeg har lagt 300 videoer op på YouTube, så man kan klikke ind og lytte på. Jeg lægger også foredrag op på iTunes podcast. Så kan jeg ligge på sofaen, der hvor Mogens Møller måtte rejse til Jylland og til Sverige og rejse fra by til by. Så på den måde, så kan man se, at der er jo alligevel en stigende interesse for det. Men Martinus brugte lige frem det udtryk, at der er åndelige kræfter, der holder lidt tilbage. Og han sagde, det er endnu ikke frigivet af forsynet. Altså det blev sådan holdt lidt tilbage. Og i 1978 i et foredrag sagde han, det bliver først frigivet, når det kommer ud på de store bogforlag. Og så vil jeg sige, så er det frigivet i Danmark, for Borgens Forlag begyndte at udgive Martinus livets bog under titlen Det tredje testamente, et halvt år efter, at Martinus var gået bort. Han gik bort marts 81, og den 24. november, der udkom livets bog under titlen Det tredje testamente. Så blev det sådan ligesom frigivet. Men jeg vil også sige, jeg har da også plaget forskellige forlag, om de ikke ville udgive mine bøger. Min bog, Martinus, Darwin og Intelligent Design, har jeg fået udgivet på 8 sprog, og jeg har sendt her og der, det er ingen, der vil udgive den. Altså udenlandsk, og det er heller ikke nogen, der vil udgive Martinus og ny verdensmoral. Man må jo sige, de er jo nogle kloge folk, for hvis de sagde ja til at udgive den, så kunne de ikke sælge den. Altså det er, så at sige, det hjælper ikke, at man udgiver en bog, hvis ikke der kommer reklame på. Vi har også en til Else Byskov, hun har skrevet nogle bøger på engelsk og fået den op på Amazon.com. Og hun siger, at hvis man ikke gør noget, så ligger den på salgslisten som nummer 2.017.000. Altså. Så det er ikke nok bøgerne kommer ud. Der så skal man virkelig lave sådan en massiv reklamekampagne. Men Martinus havde tålmodighed. Han sagde, det er forlæggerne, der skal komme til os. Og så blev en af Martinus fødselsdagstalere refereret i Kosmos. Og i den fødselsdagstale sagde Martinus, jeg er nu gået i gang med at skrive en bog, Det tredje testamente. Og det var sådan en slags præsentationsbog. Han sagde, nu er det på tide, at man får at vide, hvad det er, vi sysler med her i Skandinavien. Og det kom så i bladet. Og det synes Jarl Borgen, altså ham der var forlagsdirektør, det synes han var interessant. Så gik han selv til Martinus og sagde, den bog vil jeg gerne udgive. Og Martinus begyndte at skrive på den sommeren 1981. Og han var jo, mens han var mellem 80 og 90 år, så havde han ikke så stor arbejdskraft. Men han blev ved med at skrive på den bog, Og så sagde han i 82, jeg regner med, at bogen er færdig næste sommer, hvis ellers helbredet holder. Så sagde han i 83, ja, jeg regner med, at bogen er færdig næste sommer, hvis ellers helbredet holder. Og den tale, han holdt her i Klint, sommeren 1975, den har været bragt i Kosmos, den hedder velkomsttale i Klint i 1975. Og så siger han, nu ved jeg godt, at jeg plejer at love, at den bliver færdig næste sommer. Men I bliver ikke snydt, det er ikke fup, det er ikke nok, I skal nok få den. Det blev bestemt allerede før jeg blev født, hvornår bogen skulle udgives. Og det sagde han i 1975, og den blev udgivet i december 2004. 23 år efter Martinus' bortgang. Så han nåede ikke helt at blive færdig med den. Og så var det så det ved, at eftersom han ikke blev færdig med den, så ville han alligevel gerne have søsat titlen Det tredje testamente. Og så fik han overtalt Borgen. Jeg ved ikke, om de også skulle skyde lidt penge i det, men Borgen som forlagsmand, han var ikke glad for et syvbindsværk, det havde været udgivet før. Men Borgen gik i gang med at udgive alle syv bind af livets bog med titlen Det tredje testamente. Og Martinus sagde engang,
Når den her bog kom ud, så ville det jo lyde et ramaskrig. For Martinus skriver mere, nu skal jeg lige sige, bogen, der kom ud i 2004, hedder Det tredje testamente, den intellektualiserede kristendom. Og der siger han så faktisk, at hans værk, Åndsvidenskaben, det er opfyldelsen af den bibelske profeti om Kristi genkomst i form af den hellige ånd. Og det er jo i hvert fald noget, de godt vil skrive om journalisterne, hvis der er en nulevende mand, der selv skriver, at hans værk er opfyldelsen af sådan en bibelsk profeti. Og så siger Martinus, ja, så vil det jo nok lyde et ramaskrig, som også kunne føre til en korsfæstelse af mig, hvis ikke forsynet har en anden plan, og det havde forsynet. Han fik lov at dø i fred, og bogen kom ud 23 år senere. Men i de mellemliggende 23 år, så var livets bog udgivet under titlen Det tredje testamente. Der var ingen forklaring, ikke noget som helst. Og da man kunne begynde at google, så dukkede det lidt op, det hedder Third Testament på engelsk, og så kom der Stritte Testament på tysk, og Le Troisième Testament på fransk, og så efterhånden så vendede folk sig til den der lidt provokerende titel, så det blev ikke den der ketchup-effekt. I kender godt, når man er ved med at slå på en ketchup-flaske, så lige pludselig, så kommer der et ordentligt sprøjt. Men sådan går det altså ikke. Og det var også med oversætter. Martinus masede ikke på at få noget oversat. Og det var også engang Erik Gent, som oversat til tysk. Så sagde Martinus, at jeg ventede på dem. Det vil sige, at Martinus ventede på, at folk selv kommer tilbyde at oversætte det. Og så var der en gang, der i 1970'erne og 80'erne, det var noget på program 1, Lydradio, som hed Ved dagens begyndelse. Og det er jo sådan typisk præster og højskolelærer og forfattere, de fik lov at sige lidt der 10 minutter om morgenen. Og Danmarks Radio henvendte sig til Martinus og spurgte, han ville medvirke i det der. Så sagde han ja. Så var det på den rigtige måde. Så var det forsyn, der havde henvendt sig. Og vi står i stor taknemmelighed til John, som har sørget for, at vi har fået radioprogrammet i den bedste digitale kvalitet for Danmarks Radio. Mange tak for det. Men så var der en medarbejder, som på et tidligere tidspunkt ville... Han skrev et brev til... Dengang var der... Nu skal man snart være gammel. Der var sådan en kulturredaktør, det hed Werner Svendsen. Ikke sådan, hvor Werner Svendsen er. Og han opfordrede Werner Svendsen til at lave et program om Martinus, og han sendte en masse brochurer og materialer med. Og bagefter, så gik han til Martinus og sagde, jeg har sendt det her til Danmarks Radio. Det skulle du ikke have gjort. Du må kalde det hele tilbage. Så Martinus, han ventede på, at Guds time var inde, og han ved, at Guds mølle maler langsomt. Og så var det jo altid meget interessant for Martinus. Der kom nogen og spurgte, om han ville være med til det, eller de måtte gøre det og det. Så Martinus, han lyttede på tegnene fra forsynet og havde ikke så travlt. Jeg ved ikke, hvad det er for et foredrag, jeg begyndte at holde. Men det handlede lidt om, hvor udbredt det var. Og der findes nogle båndoptagelser fra nogle rådsmøder. Så skulle han ind og forhandle med borgen om udgivelsen af de her bøger. Og der var Martinus jo 89 år, måske 90 år, ikke? Og så siger han der på mødet, ja, jeg sagde jo sådan og halvsov lidt, og så var det jo Per Torell, der snakkede med borgen. Men så siger man, så vågnede min bevidsthed til, så vågnede han op. Og så begynder Martinus at forklare, hvor vigtigt det er, at det tredje testamente kommer ud. Der vil komme verdenskrig, der vil komme til at ligge millioner af lig på jorden, og folk, de vil råbe til himlen, hvorfor og hvorfor. Og her har vi jo forklaringen. Tænk på, at vi har været slave og indespærret alt muligt, og nu kan vi køre i stor luksusbil, og vi kan se tv og fjernsyn og net og sådan noget. Det er jo en fantastisk tilværelse i forhold til, hvordan vi har levet i den sorte middelalder og oldtiden. Alt det spændende. Og der har man fortravlt til at opleve alle de der nye ting, til at beskæftige sig med de her store livsspørgsmål. Men når der kommer meget mørke i verden, så bliver der altså en stor efterspørgsel med mening med mørke. Hvorfor skulle mit barn skydes af en snigskytte og så videre? Og der findes jo også mennesker, som er kommet til klint, på grund af, at der har været dødsfald i familien. Så begynder man at søge, og så kan jeg sådan en bog, for eksempel som Gennem dødens port. Var det ikke sådan en, du fik? Gennem dødens port, så er man jo interesseret i det, når ægtefællen er død. Og det er jo så typisk, og jeg hører det så tit i min studiekreds. Hvis der har været dødsfald i familien, hvis der er en, der har haft kræft osv., så vågner man op. Så det kan man nok sige, der bliver først rigtig stor efterspørgsel på Martinus, når folk de råber og skriger til himlen, hvorfor, hvorfor, hvorfor. Fordi Martinus har forsvaret mørket, han har retfærdiggjort det onde, og det er det, man kun kan gøre med et evigt verdensbillede. Slut på foredrag nummer 2.
Tak. Jeg er med i en studiegruppe, og jeg har stillet et spørgsmål til studiegruppen, men jeg vil gerne høre, hvad Ole også siger til det. Martinus siger jo altid, at man skal være glad, og man skal være tilfreds. Men sker der nogen udvikling, hvis alle på jorden skulle gå og være tilfredse? Ja, tak for spørgsmålet. Der er et spørgsmål i 6. symbolbog. Det sidste symbol, undskyld, 5. symbolbog. 5. symbolbog, der er 77 symboler, og stykke 77.3, det er det allersidste stykke i 5. symbolbog. Og der får han så et spørgsmål. Hvad kan man gøre for at undgå at få kræft? Og så svarer Martinus, der skal man gøre det samme som ved alle andre sygdomme. Og der er så medicinen mod alle andre sygdomme og kræft, det er, man skal være glad, tilfreds og taknemmelig. Og det er altså helbredende og healende at være det. Det giver livsmod og livskraft. Og det er klart, det kan man også blive midt af, men der skal vi nå betydeligt længere frem i udviklingen. For det er jo klart, at i det rigtige menneskerige, så er man jo glad og tilfreds og taknemmelig. Og så skal man jo langt ind i spiralkredsløbet. Og så i hvert fald, når Adam og Eva bliver trætte af at være sammen med Gud. De kommer hver dag ind til vores herre og spørger, kan vi ikke få lov at opleve noget nyt i dag? Nej, det er samme som i går. Så kommer de og spørger næste dag, kan vi ikke få lov at opleve noget nyt i dag? Nej, det er samme som i går. Og Gud er meget stædig og bliver ved med at holde fast på det. Jamen det er da forfærdeligt at være i det paradis. Og så kommer der en slange, og så siger man, at det er en frister, men i virkeligheden er det en verdensgenløser. Den viser på, at man kan få nye udviklingsmuligheder ved at spise af kundskabens træ. Den fysiske verden er kundskabens træ. Meningen med den fysiske verden er udvikling af kosmisk bevidsthed. Meningen med den fysiske verden er en udvikling af bevidstheden, så at sige, fra nul i mineralriget. Planter har mere bevidsthed på det fysiske plan. Dyr har mere. Vi har mere end dyr. Og vi er på vej til at få kosmisk bevidsthed. Det vil så sige, at det, den fysiske verden er virkelig et kundskabens træ. Og så siger han så livets træ. Det er så der, hvor man begynder at blive træt af, at man skal være glad, taknemmelig og tilfreds. Men jeg tror ikke, det er det, det plager folk mest, at det er et stort problem, man går rundt og er glad, tilfreds og taknemmelig. Så, men Eigil og et par stykker mere havde jo et pinsekursus, som bare havde titlen At se det guddommelige i alting. Tak, fordi jeg er blevet syg og fået de der smerter. Det giver mig mere medfølelse og mere medlidenhed. Tak, fordi at jeg har fået den her undervisning. Og det er jo, som jeg var inde på, det er jo nærmest at være taknemmelig, for, også for alt det mørke og alt det onde, fordi man kan se det i et kosmisk perspektiv. Man kan være glad og taknemmelig for, at man får lov til at udvikle sig. At man ikke skal blive hængende i dyreriget. Dengang jeg var ung, der var der altså rigtig mange unge mennesker på campingpladsen. Og de skulle op og høre foredrag alle sammen 9:30, og så kunne de ikke nå at vaske op. Og det skulle de så gøre lidt senere på dagen, og det glemte de jo tit. Så det stod jo en forfærdelig masse opvask nede i campingkøkkenet. Og så var der en svensker, som satte en affiche, han satte et skilt op, og så stod der, vask op efter dig, ellers kommer du aldrig ud af dyreriet. Altså, de skal efter dig, anders lemmer du aldrig dyreriget. Så det er jo lidt af et hot, det er jo lidt af en trussel. Så det er jo det er noget af det mest helbredende, at man kan være glad og tilfreds. Og der var en svensker engang, som var syg, og så skrev han et brev til Martinus og beder om hjælp. Han kom i øvrigt fra Malmø af. Så anonymiserede man brevet, så står der bare fra Martinus side, svar på et brev fra en syg. Og han skriver så, det hører ikke med til min opgave eller mirakelhelbredelse osv. Det kunne Martinus ikke gå ind i. Men jeg kan give nogle gode råd, så han kunne tage sin skæbne på en anden måde. Og så går Martinus ind og forklarer, hvordan vi har nogle livskraftbatterier. Og det jeg vil næsten mene, de ligger sådan lidt op i nærheden af X2 i overbevidstheden. Altså vi har nogle livskraftbatterier. Og hvis man er utilfreds, så bliver livskraftbatterierne afladet. Og jeg synes, jeg har været træt hele mit liv. Først så var jeg 1 år gammel, og allerede så blev jeg 2 år gammel, så jeg har været gammel og træt hele mit liv. Og en af mine yndlingsartikler, det er altså den, der hedder unaturlig træthed.
Og den er kommet med i småbog nummer 16, som har den overgribende titel Reinkarnationsprincippet. Der var også en, der hed Otto i Roskilde. Han havde hørt alle mine foredrag på CD, og han sagde, i halvdelen af dine foredrag, så nævner du unaturlig træthed. Så det må være et stort tema for mig. Og det skyldes utilfredshed. Det er hans skyld, det er hendes skyld, det er indvandrernes skyld, og det der ved konspirationsteori, det er altid noget i vejen med de andre. Hold op med at lave det der, eller hvad med at gøre det der, og du skal gøre sådan. Og det er jo forfærdeligt at skulle omgå sådan nogle primitive mennesker og sådan noget, og jeg prøver på at lave om på dem, det kan jeg ikke. Så kunne man jo lave om på sig selv, men hvorfor i alverden skulle jeg gøre det? Jeg gør jo ikke noget forkert, det er de andre der. Så er det, han siger, så er man jo en martyr. Altså, man mener, de første kristne martyrer, de led jo uskyldigt. Så man vil gerne have det billede af sig selv, at man er en uskyldig martyr. Man er et uskyldigt offer. Men det, siger han, den hyppiske tankefejl, at vi skyder skylden på andre. Og det er utilfredshed med ens skæbne, og det aflader livskraftbatterien, og det giver den omtalte unaturlige træthed. Hvis man siger, hvor er det skønt at leve, hvor er det herligt, jeg er glad for, at jeg lever. Og så skriver han også i bisættelse, hvor lang tid man skal sove. Hvis man sover for lidt, så skader man nervesystemet. Hvis man sover for længe, så får man hovedpine. Så man skal helst sove så lang tid, at man er fuldstændig udhvilet om morgenen, og så siger man til sig selv, at man ikke, det er modbydende at tænke på at fortsætte sengelejet, hvorefter man skyndsomst går en ny spændende dags oplevelser i møde. Sådan skal det være. Men du siger, det der med at gå rundt og være tilfreds og taknemmelig osv., det er ikke det store problem for nutidens mennesker. Og i det brev, der går han da altså meget enkelt. Han siger, i det øjeblik, man siger, jeg er selv årsag til min skæbne, så begynder livskraften og livslysten at strømme tilbage. Og så er det jo så, altså gælder det om, hvor vil jeg gerne ud af dyreriget? Og tænk nu, hvis Gud eller forsynet har glemt det, så bliver jeg hængende her i det her chimpanse-gorillerige. Hvor er det dejligt, at Gud ikke har glemt mig. Og så tænker Gud jo på mig, når jeg får smerter og bliver syg og så videre. Godt, at du ikke har glemt projektet med at udvikle mig til et kristusvæsen. Nu lyder sådan lidt humoristisk, men hvis det går ondt, og jeg falder og slår mig og sådan noget, så siger jeg, tak, tak, et skridt nærmere kristusstadiet. Så på den måde, så er det jo kunsten at se det guddommelige i alt. Og det kan man se ved alt det behagelige og det bekvemme, man oplever. Men det er jo det, der er den store ting i kosmologien. At se, at alt det smertelunde, det er kærlighed i forklædning. Livet er med os. Livet er for os i alt, hvad vi foretager os. Så er alt en fordel for os. Men det er ikke altid behageligt. Og så er det jo så, vi kan forbande det lidt og være utilfreds med det. Men der er altså ikke noget, der giver mere livsløst og mere livskraft, end at være glad, tilfreds og taknemmelig. Og det er noget, der oplader livskraftbatterierne. Ja. Det var en spørge for Vejle, og det er jo helt stort, at nu skal Tour de France køre igennem Vejle og op ad Kides Bakke i Vejle, hvor de skal have sådan en bjergetappe. Skal du ned og se på det? Nej, det tror jeg ikke. Nej, det skal du ikke. Du er for højt udviklet til det. Det glæder mig at høre. Jeg interesserer mig ikke som dig for sport. Ja, det siger jo lidt om mit udviklingstrin. Det er nemlig rigtigt. Men nu nævner du selv det med søvnen, Ole. Ja. Så tænker jeg på, der er jo mange folk, der arbejder om natten. Ja. Kan det have nogen konsekvens i forhold til ens udvikling? Ja, det er ikke godt at arbejde på skiftehold. Martinus taler meget om talentkerner og vaner. Hvis man har gentaget en ting, så begynder den at gå af sig selv, og så er bevidstheden frigjort til at gøre andre ting. Og han siger fra naturens side, hvis vi ikke selv griber ind i det, så bliver vi født med en glimrende sundhed, og vi kan sove, og vi fra naturens side har skabt os. Hvis vi da ikke selv griber ind i det, så bliver man måske store ryger eller dranker, eller man griber ind på mange forskellige måder. Og jeg ved ikke, man har den model mere, men en overgang havde man sådan. Man skulle arbejde 3 dage morgen, 3 dage eftermiddag, og 3 dage nat, og 3 dage fri. Og det kørte man med i årevis. Så er det jo klart, så forstyrrer det ens søvnrytme. Og jeg kender også en mand i Horsens, som havde arbejdet på DSB og haft skifteholdsarbejde. Og endelig, så skulle han pensioneres og nyde sit opium. Nyde sit otium. Og så kunne han ikke sove. Så det gælder om at have gode vaner.
Og Martinus har ligefrem, altså man skal sove, for at nervesystemet kan repareres. Hvis man skal reparere jernbanen til Holbæk, så bliver vi nødt til at stoppe toget, mens vi reparerer skinnerne. Og skal motorvejen repareres, så skal biltrafikken stoppes. Hver gang vi handler og gør noget, så går der faktisk en impuls fra hjernen ud til musklerne. Hver eneste gang vi oplever noget med vores fem sanser, så går der en elektrisk strøm fra sanserne op til hjernen. Ikke? Hele dagen så løber strømmen frem og tilbage. Det skal så repareres. Og så må trafikken stoppes. Og det bliver den ved, at man falder i søvn. Og han har så givet 6 eksempler på, hvordan dagsbevidstheden kan trækkes ud af kroppen. Og det er søvnen, og det er døden. Og så kan man også få så stærke smerter, man ikke holder ud. Så er det besvimelse. Og så kan man jo også hjælpe til på sygehus, så er det bedøvelse. Og så kommer man også lidt ind på hypnose og transe. Der kan man også godt komme ud i en tilstand, hvor man ikke rigtig ved, hvad det er, man siger. Mange har hørt om den amerikanske seer. Han hed Edgar Casey. Og jeg tror, han også blev kaldt den sovende profet, for han gik i dyb transe. Og så en gang han var i transe, så optog de det på bånd, så gjorde han jo stor reklame for reinkarnation. Og da de så vækkede ham, så sagde, det var da mærkeligt, at du gik ind for reinkarnation der under transen, for til daglig, så går du jo imod reinkarnation. Og det nævner jeg bare for, altså, man kommer i en tilstand, hvor man ikke selv har helt kontrol over det. Så man skal primært sove for at få nervesystemet repareret. Og der er et foredrag, hvor Martinus kommer med et lille, konkret eksempel. Og han siger, hvis man bliver født med udpræget tendenser til hovedpine, stærk migræne eller en forfærdelig hovedpine, så er det fordi, man har mishandlet sit nervesystem i tidligere liv. Og så kan man faktisk altså mishandle sit nervesystem ved at gå på skiftarbejde. Nej, jeg vil jo sige, de, der går på skiftarbejde, hvis de alligevel sådan nogenlunde kan sove på det samme tid af døgnet, så går det ikke så meget. Man skal bare helst have en fast rytme. Altså, det gør ikke noget, man sover om natten, det gør ikke noget, man sover om dagen, hvis man kan komme ind i en helt fast rytme, hvor man sover om dagen. Men det er det, man skifter hele tiden. Og så går Martinus jo ind. Han går i brechen med vækkeuger. Man skal helst vågne naturligt, når nervesystemet er repareret. Men så skal man jo på jobbet, så ringer vækkeuret, og så står man op, inden nervesystemet er repareret. Det er et attentat på ens soveevne. Og det kan medføre, altså, at man faktisk kan begynde at få søvnbesvær. Fordi at, ja, så derfor skal man virkelig passe på at have gode, sunde vaner. Og i Danmark taler man jo om de 5 store livsstilssynder. Og det er jo altså også nogle dårlige vaner. Og hvad er det nu lige, det er? Det er noget med alkohol og tobak og fed mad og sukker og nul motion. Så er man virkelig i risikozonen for at få hjerte- og karsygdomme og for at få diabetes 2. Og hvis et barn bliver født med en sygdom, så er det fordi, det har haft en forkert livsstil i tidligere liv. Så derfor skal man virkelig passe på med de vaner, man har. Men omvendt så siger Martinus, hvis man har gjort noget forkert, hvordan bliver jeg så rask? Man skal bare holde op med at gøre det, der er forkert. Så retter det sig til af sig selv. Så det kan man så sige, han siger, vejen tilbage til normalitet, altså efter en sygdom, det er at leve normalt. Og så retter det sig til, og det er jo egentlig også dejligt at vide. Så med hensyn sådan til søvnbesvær og sådan noget, så, ja, men så kan det jo være godt at gå tidligt i seng og stoppe, når man vågner af sig selv. Men der er selvfølgelig nogen, der er presset af arbejdet og jobbet og sådan noget. Men jeg har jo også set nogle interessante tv-programmer om nogen, der ikke kunne sove i lang, lang tid. Og så kom der nogen, som bruger sådan en metode, det her søvnpres. Søvnpres. Det er jo folk, der ikke har kunnet sove i årevis. Det kom de til. Og de fik sådan nogle meget simple regler. Blandt andet altså, at de måtte ikke gå i seng før midnat. Og de måtte ikke have fjernsyn eller nogen som helst andre ting i soveværelset. Og de skulle stå op klokken 6 om morgenen. Så kom de altså under pres. Men altså, de fik strenge ordre på, ikke når man ligger og læser bøger i sengen og ser fjernsyn og sådan og sådan. Og de fleste kom sådan næsten på ret kurs efter en måned eller to. Jeg tror, i det der fjernsynsprogram var det egentlig, der skulle op på 2-3 måneder med det søvnpres. Fordi altså søvnpres, så bliver de simpelthen så trætte, at de ikke kan gøre andet end at falde i søvn. Og jeg blev sådan lidt imponeret over, at når de nu sagde, det jo folk 2, 4, 6, 8, 10, når der kom nogle søvneksperter med den der søvnpresmetode der, så kunne de komme ind i en ny rytme. Men det er så ødelæggende, hvis man ikke får nok søvn. Det fører jo altså til, hvis man kun kan sove 2-3 timer om natten, så er man jo tæt på, altså på vej til et nervesammenbrud, fordi at nerverne ikke bliver repareret. Så,
Og derfor kan man så også sige, så gælder det måske også om at holde igen med sort kaffe, eller hvad nu det kan være, andre ting. Eller spise alt for meget lige før man skal sove, eller drikke 2 liter urtete lige før man skal sove, så skal man da være flot på toilettet. Altså, det er værd at gøre noget for at få nogle gode mørklægningsgardiner i sit soveværelse, og hvad man kan gøre for at lukke lyde ude og sådan noget. Så det er værd at værne om de talenter, vi har fået fra naturens side af. Vi er sunde og raske, bare vi ikke selv griber ind. Og vi får jo så mange idéer, og vi er jo også under pres i det her moderne samfund. Ja. Jamen, så tror jeg da, jeg vil sige tak for i aften. Tak for interessen.